Separation af variabler er en matematisk metode til at løse differentialligninger, der består af flere variabler. I det vores løsning til funktionen består af flere variabler, så er vi lidt ude i et problem. Men vi kan prøve at komme op med et forslag på, hvordan den funktion kan skrives op som produktet af flere funktioner bestående af en variabel. Det er hvad vi gør i løsningen på rotationen i 3 dimensioner for en partikel, der befinder sig med radiusen r væk fra centrum og har massen μ. Hamilton-operatoren for det system ser således ud her. Det er vores potential er konstant, så jeg vil sætte det lige 0, bare for at gøre det mere simpelt at skrive op. Vi ser også, at i Hamilton-operatoren der er der dele, der afhænger af en ændring i radiusen. I det, der er i gang, fordi radiusen er konstant, så ender vi op med følgende Hamilton-operator. Så kommer vi til et forslag. Hvordan skal det se ud? Jamen, vi har vores bølgefunktion her, der består af en theta-del og en phi-del. Det skriver vi op simpelthen som om, at der er 2 funktioner. Den ene kalder vi store theta, som afhænger af theta, og store phi afhænger af phi. Når vi smider det ind i vores Hamilton-operator og skriver vores egenværdiligning op, så er det således ud. Med lidt manipulation af den her ligning, så kan vi få det til at dele, eller have 2 dele, som hver består af en variabel. Det ser således ud. Vi har 1 over stor phi gange den dobbelt afledte af stor phi i forhold til phi plus 1 over theta, store theta, gange sinus af theta, den afledte af theta, sinus af theta, den afledte af theta i forhold til store theta, den afledte af store theta i forhold til theta, plus energi gange 2i over varian gange sinus af theta i anden. Det er alt sammen lige med 0. Her ser vi, at der er 2 dele, hver bestående af en variabel. Der er en her for i, der er en anden her for theta. Det er super. Endvidere ser vi også, at ligningen den giver 0. Det vil så sige, at de 2 dele er lige store, men har modsat fortegn. Hvis vi siger, at de begge 2 er lige med lm i anden, så kan vi skrive 2 nye differentialligninger op. Den ene kommer til at se således ud. Den dobbelt afledte i forhold til stor phi. Den dobbelt afledte af phi i forhold til phi er lige med minus ml i anden stor phi. Løsningen til den her har vi set før. Hvis vi kigger tilbage på rotationen af en partikel i 2 dimensioner. Løsningen får vi til at være stor phi lige med e opløftet i ml af theta gange 1 over 2. Den anden differentialligning på den anden side er lidt mere besværlig. Den hedder ml i anden minus energien gange 2i over bar gange sinus af theta i anden, altså ind i en parentes gange med theta, stor theta, er lige med sinus af theta, afledte i forhold til theta af sinus af theta, den afledte af stor theta i forhold til theta. Løsningerne på den anden differentialligning her kommer i form af associerede Lagrange funktioner. Gennem grænsebetingelserne så kan vi få kun nogle få funktioner til at være kvantemekanisk mulige. Vi ser her, at energien er lige med
kvantetallet L gange parentes start L plus 1 parentes slut på barrieren over 2 gange I. Vi ser, at L er lige med 0, 1, 2, så videre. Alle hele tal og moduelle. Hele lige tal, positive tal hedder det. Og ML kan være alle hele tal, både positive og negative. Endvidere ser vi, at den absolute værdi af ML skal være mindre eller lige med L. Selvfølgelig er det ikke altid muligt at få løsninger gennem separation af variablen. Et eksempel på det kunne være for mange elektronatomer. Bølgeformationen til det ender op med at have en del, som ser således ud, hvor vi har 1 over den absolute værdi af forskellen mellem to af vores variabler. Og det er, så vidt vi ved muligt, ikke muligt at skrive op som et sum af 2 funktioner hver af en variabel.